Nu her er vi sammen, der har sådan en sommerskur, så tænkte jeg, at jeg vil prøve at vise nogle ting. Jeg har en hest her, som vi har fået ind i træning, som jeg gerne vil vise lidt om. Det er sådan lidt et typisk eksempel på, hvordan mange kommer lidt tjep ud af opdraget på sin hest. Og vi kan vende lidt tilbage til, hvorfor vi gør det, og hvordan vi behandler heste, og hvordan vi gerne vil have, at man har en hest til at opføre sig her på vores sted. Og det er sådan også, at man ligger mig vældig på hjertet og snakker om. Egentlig så kunne jeg også godt tænke mig at have gjort det mye mere, når jeg er rundt og holder kurs. Hvad jeg kan se, det er noget, som trænes. Og jeg husker så tydeligt, for mange, mange år siden, så stod jeg der. Der rammer, det var en lidt anden type stævner. Der var det sådan en CSIO-stævner, der var sådan en larmbog. Og så på det tidspunkt, der var det amerikanske larm, der hester står og bruger det her. Der var det amerikanske lag, de rammer også var med på nationshoppingen. Der stod jeg sammen med den her legendariske gamle træner, som jeg kender så godt, som var lagleder for USA. Han hed George Morris. Og der stod jeg sammen med George Morris, når vi så på dyrlægekontrollen, at folk løb frem til bakken. Og der var der sådan en jente, der kom løbende med en hest, og den satte halen op på den. Sprættet lidt rundt, og pludselig så mistede som jo også hesten, ikke? For der var ikke kontrol på nogen ting. Og hesten løb rundt, og det blev kaos, for der stod jo 60 heste og ventede på at komme til dyrlægekontrol, så der var jo helt kaos. Hængst og hvad ved jeg. Og så George Morris til mig sammen med skulderen, så siger han, Lars, kan du se, de kan ikke håndtere en hest. Og Lars, gå ned og se dem i morgen, når de rider. Så kan de heller ikke, når de rider. Hvis de ikke kan håndtere en hest på bakken, så kan de garanteret heller ikke, når de sætter på hesten. Og ved du hvad, jeg synes, han har lidt ret. Så det er derfor, det ligger mig på hjertet og snakke mye om det her også til jer, unge ryttere. Og så kan I prøve at tage noget af det med jer og så videre. Men også for at vise lidt om, hvad vi gør her på arbejde, vi har. For vi har også mange vældig ædle, åbne heste og så videre, som vi jobber med. Men det skal vi prøve at vende lidt tilbage til. Nu kan vi tage ham her som et eksempel først, og så går vi ind i ridehuset med en hest efterpå, som vi så meget frisk i går, og som også er sådan en vældig ædre hest, Karolines hest, den kan vi bruge efterpå ind i ridehuset. Den har vi ikke haft løs ind i ridehuset før, så ved man, vi tager den ind, og så ser vi, hvad der sker, og så snakker vi lidt rundt de ting, når vi kommer ind der. Historien, jeg har fået lov af ejeren til, at vi kan lægge det ud på og snakke lidt om det og bruge den som et eksempel. Men historien det er, at ejeren ringer til mig og fortæller om en hest, der er nogle problemer med, og den første telefonsamtale, der hører sig som små problemer. Okay, men det er i orden, vi kan godt tage den her hest i beriden her i sommer, hvor jeg er hjemme og tid til det. Og så fik det så, skulle vi aftale nærmere, og så begyndte problemerne at komme. Men der begyndte jeg næsten at få sådan en lille klump i marken, så jeg tænkte, hvad fanden er det, jeg går ind til her? For det hørte sig som, der var problemer. Man kunne ikke lege den, så skulle man altid have trænse på, fordi den var spændvild, og den bare stak af. Det var en ting. Den kunne ikke gå i paddock, for den var så vild, så alle de andre heste, de blev helt sindssyge, og så løb de ud alle sammen. Og den kunne ikke dit, og den kunne ikke dat, og der var alt muligt problem med den her hest. Så når ejeren så kom med den her, også i hængeren, og den stod fint på hængeren, har det indtryk af, at den kom ind og stod roligt her. Men det tog lang tid at få nødt, at den skulle have trænsen på, før den kom ind, for den ikke skulle stikke af, og så videre og så videre. Og så typisk også, når man kommer ud af hængeren, så er den jo pakket ind fra top til tå med alt muligt beskyttelse. Det er også normalt. Mange gør det. Det er også en ting, man kunne snakke om. Varm sommerdag, som vi har haft de sidste dage her, og vi pakker hestene ind, og hestene de begynder at stå og svælte på vejen med alle de her. De skraber, de stresser, og det er varmt, og der. Prøv at tænke, hvor varmt der bliver under der, og specielt når hesten begynder at stå og stresser. Så har vi det gående. Og så tænker vi, den hest den er urolig, den kan skade sig selv, den skal pakkes endnu mere ind. Det er ofte lidt, som vi tænker. Modsat. Jeg har flere sådan nogle heste, og når jeg har taget alting af dem, bare pakket op, så det ikke trukker sig, og kronen rent fra næbet. Så er det pludselig mere roligt. Og så har jeg kunnet transportere dem rundt i hele Europa, uden at de har vrikket på ører. Nogle gange, så skal man tænke lidt sådan også. Og også når vi har heste yde, vi ser, at de er bandaseret ind, og de er alt mulige grejer. Det er også en ting, man kunne snakke om. Er det bra med alle de bandager på hesten? Nej,
Nej. Stop blodomløb og alt muligt. Det er ikke rart. Det er ikke rart. Når du begynder at forhindre blodomløb, så er det, at vi pludselig får skarpe på hesten. Så der er mange ting der, man kunne snakke om, og alt det der, det er det, jeg kalder god gammeldags horsemanship. Og der er nogen, vi har lagt en video i, hvor vi har haft vist lidt om, hvordan vi har heste løs i ridehuset, og så er jeg kommet til Norge og holdt kurs, og siger, så må man pludselig møde dig ind på staldgangen. Se det der så. Så du driver også alternativ horsemanship, Lars? Nej, det gør jeg ikke. Hår, de rejser mig i nakken på mig, når jeg hører alternativ horsemanship. Jeg driver god gammeldags horsemanship, som min gamle bedstefar begyndte at lære mig. Som ikke har pejling på ridning, men han har drevet med hest i landbrug og som mælkemand. Han var mælkemand i Skanderborg i byen, hvor jeg er født og opvokst. Så han har drevet med hest hele livet. Han lærte min bror og mig mye om hest. Det var horsemanship, for han kunne hest. Og det er jeg så glad for. Det er ikke noget med alternativ horsemanship. Det er noget med at behandle en hest som en hest. Og gør det på en sikker og tryg måde. Og det er også noget af det, har noget med det at gøre, som vi vil vise nu her. Det skal være en sikker og tryg måde, så er det professionelt. Der er nogen, der synes, at det er lidt uprofessionelt, mange af de ting, jeg gør, fordi jeg bruger mange tid på også ikke at jobbe med hesten, også når jeg ikke er i sadlen. Jeg har tid til det nu, og jeg har lært mig det igennem mange år, og jeg føler, at det er professionelt. Fordi der får jeg en kontakt med en hest på en helt anden måde, og det er det, jeg har mærket. Få en god dialog med min hest, så min hest respekterer mig, og alligevel føler, at vi er gode venner. Så har vi gjort job. Noget af det skal vi prøve at snakke lidt om her. Jeg prøver at tage den her hest ud, som jeg gjorde den første dag. For ja, der tænkte jeg, hvad sker der med den her hest? Ja? Vi prøver. Og der har jeg en mand i her, som vi prøver at lidt helst undgå at have trænse på. Og jeg skulle have en ny forældre. Gerne begynde at lære på det. Men så har jeg altid det her legetøj, hvis der er en hest, som er med. Og er lidt usikker på. Ikke? Hvor jeg har en chatting, og det kan jeg prøve at vise det. Så, vi prøver nu. Vi begynder ved at kende hinanden lidt. Så. Det jeg gør, det kan jeg vise her, så vi ser det. Her jeg sætter kæsningen ind her igen i den ene side, og så tager jeg under æben her, så over den anden side. Fordi jeg er sikker på, at jeg har sådan lidt styr på den, hvis det skulle være sådan en lille basse, som jeg fik beskrevet. Sådan her gjorde jeg også den første dag, hvor den kom. Og så tænkte jeg, vi træner lidt herinde på staldgangen først. Ja? Så jeg gik med den her, så gør jeg det her stop, og så slår jeg. Og så går vi på springet. Så vil vi have den her. Og hvis man vil, så kan man have et eller andet med i lommen, og sådan, for den skal være interesseret i mig. Jeg ved godt, at der er nogen, der siger, at man køber sig i kærlighed på den måde her. Det går egentlig ikke noget, for hesten er interesseret i mig. Den begynder, ikke sandt? Den begynder at vil henvende sig til mig. Den begynder at tage kontakt med mig, og den forbinder mig med noget godt. Okay, jeg har en respekt for ham, men han er alligevel en okay kar, ham der. Sådan skal hesten opføre sig overfor mig. Det, der sker, det er jo... Det er det bare min bror med en gang, at når man leger en hest, så skal man aldrig se på den. Det er min bror for, men han sagde, når man leger en hest, så skal man aldrig se på den. Det gør jeg nu. Fordi det her, det er min negative side over for hesten. Og det er noget med de her øjne her. Hesten selv bruger det vældig mye, men det er ekstra med os. Fordi to tætsættende øjne. I dyreverdenen, det er rovdyrøjne. Vi har egentlig rovdyrøjne, fordi vi har to tætsættende øjne. Og når jeg er her, så er det her mere en negativ side over for hesten. Og hesten er en vej. Prøv at give jer bare lidt, ikke?
her, så her så kan jeg bare sætte tommeren imod her, så går han til markedet. Det er min positive side. Nu ser jeg ikke på ham mere, men nu ser jeg på ham. Og der er vej til Så begynder han ligesom at opføre sig, som vi gerne vil have, at han skal opføre sig. Jeg kan godt belønne ham lidt igen her, så han er interesseret i mig. Så enkelt er det. Og for mig, så var det fantastisk, når vi kunne gå ud og gøre det i gårdstunen her også. Og så videre. Og hesteejeren kunne begynde at gøre det selv. Vi fik op en myge med det. Hun var her nogle dage. Og vi fik op en myge med det. En fælde at gå i, men ligesom går og gør det hele vejen, for man skal have kontrol på hesten. Okay? Men det er noget, vi skal passe på, når vi går og behandler hesten her på bakken, og også når vi rider på den. Hesten den må ikke begynde at opfatte mig som en massekop. Okay? Jeg gør det, når jeg føler, det er nødvendigt, når man ligesom har lært det, at have trænet det nogle gange, og ellers så gør jeg det. Så i næste omgang her, er mit kropsprog væk. Jeg går og afslapper med hesten, og hesten går fint på siden af mig. Godt. Helt afslappet, så går vi og koser os der. Og når jeg kunne se hesteejeren kunne begynde at gøre det, og selv gå over og slippe ned i patter, og stå her i yden for at bejse med hesten, så synes jeg, så har hun pludselig en helt anden oplevelse med sin hest. Det var fantastisk. Men næsten det vigtigste for mig, både når vi jobber med det her, også når vi ser ind i ridehuset, det er, at jeg kan se, at nu begynder hesten at have det godt. Nu er det godt for hesten. Nu er det pludselig godt at være hest. Der er ikke nogen, der har bidt i munden og står og hakker i den. Og vi ser nogle gange går med pisker her foran, og som om det var en løve, de har med at gøre. Det er bare fordi hesten er blevet uopdraget. Og så er det, vi begynder at kalde hesten dum. Der findes ikke mange dumme heste. Dem er der få af. Men der findes mange heste, der er dumt opdraget. Og det er derfor, vi snakker om det her. Heste er jo utroligt snille dyr. Så når en hest kan begynde at være i det modus her, den er interesseret i mig. Nu ved han også, jeg har lidt i lommen her, så man er interesseret i mig. Han forbinder mig med ham godt. Han har respekt for mig. Jeg kan gå og slappe af sammen med ham. Så er det fantastisk. Hvis jeg nu skulle slippe ham myt i folden, det har jeg gjort mange gange nu her, fordi nu har vi haft ham her i et par uger. Men der var for nogle dage siden her, der lurte han mig. Vi akkurat når jeg gik ind i fonden, så skete der et eller andet herovre. Og så bare stak han. Så gjorde han det, som han sikkert har gjort før. Ligesom en pony. Kender I de her pony, der var ligesom bliver stærke i nakken? Så, når jeg går, så ser de hovedet til højre. Fordi så bliver de helt stærke i halsen. Og så ser de hovedet, og så bare løber de. Og vi har ikke chance for at holde dem i legetøjet. Og det har jeg heller ikke med ham her. Så han stak ind i paddocken med mig. Fuld fart. Og løb rundt med legetøjet, indtil jeg fik tak i ham igen. Så nu har jeg et par gange haft den her shetting på. Og jeg har også noget med i lommen, så når han kommer inden for hjertet i paddocken, så ved han, at han skal sno. Og så ved han, at han skal have sin belønning her. Og så står han stille, indtil jeg kan tage legetøjet af, og så går han fornuftigt rundt. For det er livsfarligt. Det er nemlig også noget, jeg har set på Facebook. Der var nogen, der slap heste på sommerbejde. Og de kommer ind, og de tager legetøjet af, og hesten den fiser forbi dem med fuld fart. Og det gik godt, det er sådan 4-5 heste, de slap. Det gik jo bra. Men de kunne lige så godt have løbet forbi, og så kunne de pludselig have slået op der, og så har det bare sat bang. Så det er vi aldrig glemmer de her regler. Det er ind, snor hesten pænt imod os. Og så tager vi legetøjet der, så kan vi gå bort fra den. Okay? Den er vigtig. Når jeg så det der på Facebook, så tænkte jeg, herfen, gyd. Havde det været her på stallen, så havde vi sat, hop, stop med en gang. Det der, det er farligt. Også selvom det er en hest, vi kender 100%, som vi mener er snit. Pludselig en dag er en spræk, og så gør den det. Ikke for at være slem, men fordi den er i godt humør. Okay? Og så pludselig sker der et eller andet. Man
en ting, som jeg også er lidt nøje med. Nu har vi en dør, der står åben herovre. Og det er noget, jeg får ind og ud at gøre med min hæsse også. Så lærer jeg også det her med, at en hæsse den pludselig kommer busende. Det er ofte måske specielt ind i stallen. Og så kommer jeg lidt til klemme mellem døren og hæsten her. Og jeg lærer hæsten højt. Så går der til. Vent for mig, jeg går først. Sikkerhedsregel. Det er også lidt med, at vi skulerer lidt hesten. Hesten den hører på mig. Og man har lagt sig sådan nogle små, gode, faste regler. Og vi har lidt kontrol på hesten. Og vi har sikkerheden på plads. Det er ligesom noget af det, der er formålet med det her. Men tænk på os på det, vi snakkede om før. Det der med min positive side på en hest. Det er ryggen. Og her. Når jeg har øjenkontakt med den, og hesten begynder at opfatte mig rigtigt, så øjenkontakten, det er det, der gør, at vi egentlig kan holde væk hesten lidt bort fra. Det er det, vi rigtig kan jobbe med, når vi har hesten løs inde i ridehuset. Så det skal vi prøve at vende lidt tilbage til, når vi kommer her. Godt. Vi sætter ham herinde, og så tager vi en ny hest ind. Henter du din hest på den? Hos alle publikum. Sådan. Det her det er noget, jeg gør jævnligt med vores heste. Har du løs i rigtig hus? Nu er den vældig spræk, så nu vil jeg bare lade den løbe lidt løs, og den kan løbe og kose sig lidt og undersøge lidt selv herinde. Vi vil ikke have den til at komme hen til os, fordi der er... Så nu lader vi den bare løbe lidt her. Ofte når, det gør jeg også med vores egne heste. Først så lader den løbe lidt rundt, så løber de rundt, og så de fleste af dem lige løber op i den anden ende deroppe, og så lægger de sig ned og ruller sig lidt. Og det er det bedste, de kan gøre. Det er fantastisk for ryggen at ligge og rulle sig og blive løs i ryggen. Det er vældig, vældig sundt for hestene. Og når de så begynder at ruge sig lidt, så begynder jeg at gå ind på midten, og så begynder jeg at jobbe lidt med dem. De første gange har jeg en pisk med, og også ikke en hest, der tror jeg ikke engang, jeg behøver en pisk med, fordi de kan jobbe med det. De ved, hvad de skal. Det jeg gør, når jeg går ind på midten, det er, at jeg prøver at stå her. Være til stede, som vi kalder det, hele vejen. Jeg har fokus, jeg har øjenkontakt med hesten, følger den hele vejen. Og efter hver, så begynder hesten at skønne det. Så begynder den ligesom at følge lidt med og mærke, at mine øjne de er der. Og når jeg begynder at få den kontakt med hesten, når jeg står inde på midten. Jeg siger ikke mye. Det eneste er, hvis den går i stå. Hvis den løber ned og stopper hos jer her, så er jeg efter. Hvis den stopper i hjørnet, ligesom man gør det op, så er jeg efter. Så jeg ligesom jakker den bort fra mig. Og når jeg gør det, så er jeg ved at være der, og det er også derfor, jeg står så roligt, som jeg gør inde på midten. Så er jeg ved at være der, hvor jeg ligesom opfører mig. Ligesom den gamle hoppe i flokken, som er lederhoppen, for hun er iskald, og hun er helt rolig. Ja? Hun står bare næsten og jakker de her unge hængste lidt yt af flokken, hvis de er lidt for frække, så får de en straf. Det er den værste straf, hvor en hest er kommet yt af flokken. Ja? Så jakker hun er myt af flokken, og hun ligger bare lidt på ørerne og rynker lidt på næsebordene. Og så står hun ellers bare og stiger på den, og jakker den væk. Og når der går den stund, så begynder de at tække og bede om at få lov til at komme ind i flokken igen. Og det er der, de sænker hovedet og begynder at slække sig om munden og smatter lidt. Og siger, kan jeg få lov at komme ind til dig igen? Og det er det, Monty Roberts han driver med. Hvis jeg nu havde, her når hesten er spredt her i starten, hvis jeg havde løbt rundt og skræk eller jakket efter den nu her, så havde jeg opført mig ligesom hængsten. Han elsker at ligge slås med alle de andre. Det kan godt se ud som, det er ham, der er lederen, men det er han ikke. Er der nogen, der vil ligge slås lidt, den er han med på med en gang. Men det gør de jo altså ikke med. Det gør de jo altså ikke med hele den gamle hoppe der, vel?
Hende er der ikke nogen, der lægge slås med. Hende er de respekt for. Og når hun bare kommer gående, så bup, lakker de pænt plads for hende, hvis hun skal ned til at drikke vand først eller et eller andet. Ikke sant? Hende har de respekt for, hende lægger det ikke med. Så at man er rolig og konsekvent, det gør, at hesten de begynder at respektere os mye mere som leder. Alt det her råben og skriken og alt det her, som jeg ofte hører i nogle miljøer inde på staldgangen, det er det værste af alt. For der er vi hængsten. Der har vi ikke det modus, vi skal have, eller der er vi ikke i den situation, vi gerne vil være i over for hesten. Så jeg prøver at gå ind på midten, og så prøver jeg at se, om jeg kan få nogle af de ting til. Og så lige for at snakke om det også. Hvorfor gør jeg det? Jeg gør det ofte, fordi at det her, det fortæller mig mye om. Her ser jeg lidt, hvordan hesten bevæger sig. Og jeg begynder at lære lidt om hestens psyke også, når jeg er her. Det er vidt forskelligt, hvordan de reagerer på mig inde i her. Og så er det her med, at når vi har en ædel, vågen hest, ligesom vi har her. Vi har selv et par stykker af dem over i stallen også. Og vi har det jo lidt eksempel i går også, hvor den var vældig på hugget, og spændt og stresset og ved reddet. Det er ikke noget bra. Så kan man let komme i den situation, hvor man tænker, den er så, har så mye energi, den her hest, så jeg skal ride en halv time til, så den bliver slidt. Og det gør den jo kanskje også, hvis jeg ride en halv time til. Men vi har haft en masse dårlige oplevelser med den, før vi kom der til, hvor den begyndte at blive slidt på slutten. Vi har haft en masse dårlige oplevelser med den i forkant. Og vi rider den en halv time til, så bliver den endnu mere i kondition. Så efter hver, så bliver den endnu mere spræk. Så hvis den ikke får lov at komme løs og få det ydt ved at bukke og rulle sig og løbe rundt og være her, så får den aldrig afreageret, som den skal, og få det der ydt af kroppen. Jo mere vi rider på, jo mere kondition, jo mere trænger den til at få ydløsning for alle de der, for al den energi, den får af kroppen der. Ikke? Så det er også en af grundene til, at vi gør det. Jeg sætter mig aldrig op på en spræk hest. Det er ikke, fordi jeg er ret for at blive slået af. Det er ret slet, fordi det giver mig en dårlig oplevelse med hesten, og hesten får en dårlig oplevelse med. Jeg kommer til at sætte ride dårligt. Og hesten er også dårlig, så lurer den mig til at ride dårligt. Jeg vil have en hest, der er mye paddock og får lov til at være mye heste ved at gå ydt, ligesom vores gør her. Og jeg har dem jævnligt herinde, så de får lov til at gøre deres bukkesprang og løbe rundt. Og det er ikke farligt, de skarter sig ikke. Det er bare, hvis de kun gør det én gang om året, så er de spændvilde, når de kommer ind. Når de gør det jævnligt, så vores heste, de er sikkert skridtet op i den anden ende og lagt sig ned og rulle sig ind, til jeg begynder at jobbe med dem her. De fleste af dem. Og så er hesten i den modus, hvor den er god med på efter. Det er også lidt af pointet her. Ikke? Jeg prøver at gå ind og jobbe lidt med den, for den trænger til at jobbe lidt her, før vi skal have den nyt lidt til indenom. Så er det ikke morsomt her.
halsen er slappet af lidt. Og I ser, hun har allerede skummet lidt i munden, fordi hun begynder at stejle med hende i munden. Så begynder hun snart at bede om at komme ind til mig.
Hvis jeg har set noget Monty Roberts, han har hans, så bliver det lidt noget andet, det kan også blive. For det første, så kommer han ind i en hal, hvor, hvor der sidder 5.000 mennesker og ser på. Og hesten kommer ind i et helt nyt atmosfære, ikke? Og ind i den her round pen, han har. Og der slipper han løs, og så er han tæt på den hele vejen, så han kan jakke den væk fra sig. Om den spinner rundt derinde, eller den løber ret frem 3 mil, altså det mærker hesten ikke forskel på, fordi den bliver bare jakket væk. Den bliver jakket bort fra ham. Der gør han ligesom hoppen, som vi snakkede om før. Ikke? Og på et eller andet tidspunkt, så får han ekstra tydeligt, fordi hesten er ben så stresset, når han har jakket lidt rundt med, så vil han gerne ind til ham. Og så er der han siger det der join up, eller join up, eller join in, eller join up, tror jeg, han kalder det. Når han så siger, snor ryggen til, så kommer hesten gående hen til ham. Og den her unge hest, som aldrig har sadet på før, den er. Ikke? Og sådan er det med mange heste, så kan han pludselig lægge en sadel på og sætte en rytter op, og så er de ridden ind på et kvarter der. Ikke? Men det er også fordi, han har fået hesten væk fra sig først, og så får han hesten til at tage kontakt med sig. Så der er egentlig ikke noget hokus pokus i det, han gør heller. Det er faktisk det, vi har lært. Vi har lært helt fra starten af øjenkontakt. Det er det negative, det er det, der kan jakke hesten væk, for det er det, hesten selv gør i hesteverden også. Og snor vi ryggen til, så er det den positive side. Jeg er helt sikker på, at den her hest er det bedre at ride på i eftermiddag. Rigtig fået lov at gå, og det glemte vi at sige med den anden hest, vi har det nye her tidligere, hvor vi gik og jobbede med. Det vi gjorde med den, det var, vi slap den ind i ridehuset her, vi gjorde akkurat det samme, som vi gjorde med den her hest nu, og så lukkede vi nye paddocken efterpå, og der gik den resten af dagen. Det er det, vi gjorde den første dag. Og når vi skulle op og ride på den, så var den snild som et lam. Så var den snild som et lam. Så hester har godt af, også bare det, at den står her sammen med os nu, ikke? Så vi ikke altid maser på hesten og sådan noget, men at de står her, og vi ligesom er bare sammen med dem, og at de har godt af det. Ikke? Står bare til lidt med dem her udenfor, og så videre, sådan at de ligesom får det rigtige forhold til os. Altså de skal respektere os, som jeg har snakket om, men de skal alligevel føle, at det er koseligt at komme hen til os. Ikke? Det er koseligt at være sammen med os. Og når man begynder at få den dialog med en hest, både når vi har den her, også når vi rider på den praktisk, så giver det også mye mere ride glæde og glæde med omgang med heste og alt muligt. Vældig fint. Men vi kunne se, at det var en snil hest, ikke? Fordi positivt, som den ville gerne ind og tage lidt kontakt med mig, den gjorde volden inden der på et tidspunkt, og vi kunne se faktisk på et tidspunkt, jeg så, at den var lidt hvid i munden, den havde gået og slækket sig lidt om munden, så jeg kan få lov at komme ind til dig, for jeg synes egentlig, det her nok. Der var heller ikke mye med, at den gik og skræk på de andre hestene, når den løb løs, at den begyndte at have ganske mye fokus på mig. Jeg følte, at når jeg ligesom bevægede mig lidt og gjorde lidt, ikke, så reagerede den fint fremover. Så en følelse om positiv fin hest. Og så kan man nogle gange også sige, hvis man har en vanskelig hest, ja? Jeg ved ikke, stå en masse her. De der vanskelige heste, ja? Og som er spændte og kan være det, og er vanskelige på en eller anden måde. Det er bare ligesom at finde ud af at knække nøden, ligesom komme lidt ind under hytten på dem og få en god dialog med dem. Det er ofte de heste, der giver os mest til syvende og sidst. Ja? De rigtig gode heste, de har ofte sådan lidt i starten. Ja? Vi har selv en hårde, som vi har haft brugt mye tid på, fordi den har været vældig speciel og vældig spændt, når vi har ridt på den. Den begynder at stole på os, og vi kan begynde at ride på den, og vi kan begynde at indvirke på den nu her også. Og jeg tror, det er den bedste hest, vi har i stallet. Så, sådan er det. Alle heste har nogle plusser og nogle minuser, og selvfølgelig skal vi ikke finde ud af minuserne med dem, men hvis man kan komme frem til, at det er plusserne, som man fremelsker endnu mere, fordi heste de har også godt af at gøre noget, som de synes er fint, så de kan få ros. Og det er jo kanskje det allervigtigste, det har vi ikke snakket om nu her, men det er kanskje det allervigtigste.
Også når vi gik med hesten tidligere i dag. Det er, at... og det er også, når vi rider på den. At man ligesom kommer igennem med et par ting. Så vi kan begynde at rose hesten. Jeg tror, det er sådan noget, der er sket med den hest, vi har det yde tidligere her. Den har egentlig bare følt, at mennesker, det er noget, der plager mig. Men når vi kommer så langt, at vi kan få et svar fra hesten her, så vi kan begynde at rose. Det er det samme, der rider på. Begynder vi at få nogle gode svar fra den, så vi begynder at rose den. Åh, siger hesten, flot. Så vil jeg gerne gøre det, du beder mig om. For det var jo vældig behageligt. Hesten er jo enkle der. Skal vi kalde det her straf? Det her, det er straf. Det behøver ikke være haren, det er straf, det hører så voldsomt ud. Og det her, det er jo ros. Det er let at forstå for hesten. Og det er der, vi skal hen. Det skal give mening for hesten, det vi driver med. Så hesten let kan begynde at forstå det. Når vi har den dialog, så er der pludselig... Når vi har den dialog med hesten, så er der pludselig mange døre, der åbner sig for os. Så kommer vi videre i teksten. Super! Godt. Vi skal ind og jobbe med hestene i ridehuset. Skal vi tage Lisa?